Siden runde 1 også mod United. Jeg var selv unge spiller, dygtig til at købe billigt ind. Stikbold, der vi åbner altså turneringen med Cristiano. For hjemmeholdet Young Boys, og her ser vi altså Ronaldo i Manchester United-trøjen. På skærmen, og der kommer ind og spiller fra start, og så Fred, der kommer ind. Vi absolut ikke bare skal regne med, at det bliver en walk-over for mig. Comeback-kampen kan vi se hos Young Boys i forhold til hold, der i weekenden lamme til. Vi så overspiller 4-2-3-1 for første gang under David Wagner. Men vi så det her opvarmningsspil, hvor man... Til det Pogba her centralt, men vi tror lidt, og du tror også lidt. Han var træner for Huddersfield. Vi er i gang. Lindeløf. Der er spillerne, der skal fungere, ikke? Det her med, at man... Altså, der skal være nogle ting, der virkelig fungerer. God fysik fra angriber, en afslutning. Det er løbe ned i, men det får han også. Til at udfordre United forsvaret, som jeg spillet. Det de mangler United for at komme rigtig langt i Champions League. Jeg falder ind i den her sekserrolle. God bold ind til Sancho. Jeg kan ikke rigtig få det under kontrol. Ja, det er med kunstgræsbaner. Bruno Fernandes. Jadon Sancho kan ikke komme ind og få afsluttet. Viser han her. Elia, det er fremragende. Også et godt. De skal i gode positioner, ikke, til at få afsluttet. Ronaldo bagerst i feltet. Ronaldo kommer ind her. Ronaldo, og så... En krøjf, ikke? Det er rent mælet af det. Aflevering ind. Men altså holde øje med, der er ikke offside. 135 mål. I Champions League. Ja. I Champions. Lidt uheldig også, måske han ikke lige får krop. En kamp i dag, det ser, der er noget rum for ham at komme ned i. That's free. First blood. Double kill. المنزل اللي ينزل روح يلا روح له. تعال نصاحبك يا تروح لصاحبك صحيح دي Triple kill. بس تجيبه تشوف